Og vi står jo fortsat herude foran og siger pænt goddag til alle vores gæster på Rotary Middelfarts jubilæumsarrangement. Formålet med aftenen er at samle penge ind til ungdomsprojekter, som kommer til at blive uddelt om 3 år i forbindelse med Rotary Middelfarts 75 års jubilæum. Og vi håber meget, at I har spillet på vores tipskupon, at I har købt lodder til vores amerikanske lotteri, og vi glæder os meget til at se jer efter filmen op i Middelfartssalen, hvor alle præmierne bliver udtrukket, og hvor der også er mulighed for at spille poker. Og på et eller andet tidspunkt, så bliver der faktisk en chance for at tale med dealeren, og det kan være, at vi allerede kan fange ham lige om et øjeblik. Vi har faktisk nu fået fat i en helt ægte dealer. Han skal bare lige igennem trængslet af alle menneskerne her. Og når jeg siger, at han er en ægte dealer, så er det faktisk, fordi du kommer jo fra Casino Munkebjerg. Ja, det gør jeg. Og skal faktisk også rigtig på job, som man kan kalde det senere i aften. Men hvad er dine forventninger til pokerbordet, når filmen er slut? Jamen, jeg håber da på, at der er en del af jer, der har set blandt andet Mads Mikkelsen i den forrige film. Og spiller, og jeg har endda haft æren her at deale for Mads Mikkelsen over i København for år tilbage i en større turnering. Så jeg håber da på, at der er nogen af jer, der har lyst til at komme tur op bagefter og spille med og se, om de kan komme kunsten efter. Jeg har en del præmier på højkant op også, og jeg håber, der er nogen, der har lyst til at komme og kigge på det. Så det er ikke sådan, at man kan snyde lidt med dig, kan jeg høre? Nej, nu går det til godt formål i aften, når der er præmier på spil, så jeg håber selvfølgelig på, at folk de vil spille. Så hvordan kommer det til at foregå helt præcist? Er det sådan, man spiller om pengene op og indsatser, eller hvordan er det, formålet bliver støttet så? Altså, det er gratis at være med i selve det, vi spiller deroppe. Men jeg håber selvfølgelig på, at folk vil give et lille bidrag til Rotary Klubben her, og så kan de eventuelt få lidt præmie ud af det. Det håber vi på i hvert fald. Ja. Hvordan har det været herude på den røde løber, inden filmen går i gang? Jamen, jeg synes, det er jo super hyggeligt. Altså, som sagt, jeg har fået arbejde, men jeg er også stor bondfan mig selv, så det ser rigtig frem til det her. Jeg synes, det har været et kanon arrangement, og cadeau til dem, der har stået for det. Okay. Så du kan jo spørge dig på vej ind i salen, fordi det var jo ikke så længe, før filmen går i gang. Og som den store bondfan du er, hvem er den lækreste bondbabe så? Jamen, nu er det meget sjovt i. Denise Richards fra Tomorrow Never Dies har altid været en favorit af mine, så jeg ved godt, det er ikke den mest oplagte valg, men det har altid været min, så hende står jeg ved. Sådan er det. Så må du ind og se, om der er en god bondbabe med, som kan måske ende her der. Tak for det, og rigtig god fornøjelse. Så tak. Ja. Måske er der endnu en her. Der er i hvert fald en, der rigtig gerne vil. Vi er rigtig glade for, ja, at du kom her. Ja. Ja. Hvorfor er du kommet her i aften? Jamen, jeg er jo blevet indbudt, fordi jeg har 2 biler holdende her udenfor. Nå, for så. Ja. Og, og så sagde vi, nu skal det rigtig være James Bond, også i Middelfart. Og det synes vi var rigtig dejligt, og jeg synes, I har gjort et fantastisk arrangement her. Og rigtig lined up, så vi får den stemning, der skal til for at se sådan en god James Bond-film. Det er vi rigtig glade for. Vil du ikke lige fortælle lidt om, hvad er det for nogle biler, der egentlig står ude foran? Jamen, der står jo de 2 mest kendte biler nok fra James Bond-filmene. DB5'eren, som jo også er med i aften igen. Det var den, der blev rigtig, hvad skal man sige, populær i Goldfinger-filmen, og har det været med i forskellige film lige siden. Og så den, der står ved siden af, det er jo den lidt mere moderne bil, og det er jo den, der var med i Die Another Day. Og det var jo ligesom dengang, hvad skal man sige, topmodellen fra Aston Martin. Ja. Og James Bond uden en Aston Martin, det er jo ikke en rigtig James Bond-film. Der var lidt med BMW nogle år, det var render godt, de kom væk, for det skal være engelsk, når det er bedst. Og for lige at få enhver tvivl sådan fejret af vejen, det er de rigtige biler, vi taler om, ikke også? Det er de rigtige biler, ja. Så det er ikke bare sådan nogle efterligninger? Det er ikke sådan efterligninger. Den ene, må jeg så sige, det er fuldstændig den bil, jeg har kørt i, men den helt ægte, som blev brugt, der bruges jo gerne 2 eller 3 biler til hver James Bond-film. Mm. Og den ene af dem her er den rigtige, den anden er fuldstændig den samme, men det er, jeg har lavet med maskinpistolerne og rullende nummerplader for og ligesom at sige. Men den helt ægte er lige blevet solgt over i England for næsten 30 millioner sidste sommer. Og der havde jeg desværre ikke penge nok med, så har jeg måske købt den. Nej. Så kan du ikke lige løfte sløret for os? Hvem er det, der har siddet i de her biler af James Bond-figurerne? Det er jo Sir Connery blandt andet. Og så er det jo, hvad her har nu vores nye... Daniel Craig har vel hovedsageligt, det er jo de 2. Brosnan tror jeg faktisk ikke har noget, for den sidste han lavede, Brosnan Bubble, der er nær dag, så lavede de Royal Casino. Ja. Det var jo stadigvæk en ny model. Jeg tror faktisk kun, det er Daniel Craig, der har været med, og selvfølgelig vores gamle gode Sir Connery. Så har vi jo den anden, Roger Moore. Han har jo lidt andre af James Bond, eller Aston Martin, Lotus og andre biler. Men vi alle sammen husker jo, og det er vel det, der ligesom har givet
hvad skal vi sige, Viewed og Suset, det er jo Goldfinger. Det er jo dem, vi alle sammen nok bedst husker, når det kommer til stykket. Det er sikkert rigtigt. Ja. Jeg tænkte på, årsagen til, at du har bilerne, det er noget med strøjersamlingen, er det ikke rigtigt? Hvad er det nu, det er for noget? Ja, men det er jo en samling, vi har lige på Assens. Vi er jo også rigtig dygtige nede i Assens. Og nede i Assens har jeg så en samling med omkring 75 biler, hvor vi blandt andet jo har temmelig mange Aston Martin-biler. Og vi har også andre filmbiler, og vi synes, det er lidt sjovt at have nogle biler, som har været med enten i film eller racerløb. Og det har vi stor glæde af ved at vise frem, og vi har faktisk selv påtænkt efter i aften at lave en James Bond aften nede hos os, som vi lavede for 10 år siden, med stor succes, hvor vi faktisk fik, hvad skal vi sige, nogle af de... Brosnan fik vi klædt ud, så han lignede fuldstændig halvbladet, kom ind i bagetøjet med en lille fiskekniv. Og det var Shaken Not Stirred, og det var de gode piger, det var fægterne. Ja. Og så havde vi jo en Wallis, ham der havde den her specielle lille flyvemaskine, som hed Little Nally. Den gamle gruppe, som på det tidspunkt var 85 og stadigvæk er i Still Going Strong. Ham havde vi over med... Det var med kufferne, men jeg husker med kufferne. Ja, så det har været. Så der bliver en god bondaften lidt senere på strøjersamlingen også. Det sidste november. Men lige til allersidst, så kan jeg jo så spørge dig, når du lige fortæller lidt om Halle Berry og noget. Hvem var den lækreste bondbabe af dem alle? Jamen, det var vel, hvad her hun nu? Nu kan jeg jo ikke huske en gang. Hende, der lige har spillet sammen med os i, hvad her hun nu? Her er hun Halle Berry. Her er hun ikke det. Det kan godt ske. Ja, Halle Berry, ja. Ja. Jeg synes jo godt, når hun er... Hun... Okay. Ja, men jeg må sige, de har nu altid været ret gode til at finde nogle ret gode sild der, synes jeg. Så nu må vi se, hvad det er for en sild, der er fundet i aften. Ja. Jeg vil ønske dig rigtig god fornøjelse, og tak fordi du ville komme med din bil også. Tak skal I have, og held og lykke med det. Tak for det.